til landstævne i Esbjerg. Efter den store indmarch var vi til koncert med Vafande. Og det var første gang, jeg hørte ham live, og det var mega fedt. Altså, for mig er landstævnet en festival på højde med alle mulige andre festivaler. Og man kan få en på opleveren både inden for sin egen sport og for alle mulige andre sportsgrene. Der er events og happenings overalt i den by, det nu foregår. Og hele byen er sat op i det her landstævne setup. Så festivalsfølelsen er også, det betyder også rigtig meget.